Hej, jeg er Knud Erik. Jeg er den uskyldige. Jeg er 73 år gammel. Har 2 børn, tvillinger, begge 2. 3 år gammel. Hej, jeg hedder Sydney. Jeg er 31 år. Jeg er lige rykket hjem fra min mor og far. Mange kender mig som professionel gamer, men nu er jeg gået ind i rockermiljøet som HA. Jeg er Mogens. Jeg er Sydneys højre hånd, som der er afdelingsleder af HA i området her omkring. Hey man, jeg hedder Ahmed. Jeg er perker, og jeg bor på Indre Nørrebro, og jeg kan godt lide at ryge hash. Jeg er Albert. Jeg spiller Flinser i filmen. I kender mig nok som Alberto den Bandito, men nu skal jeg altså gå. Så slip mig, Andersen, eller jeg slår dig ned. Jeg hedder Polly. Jeg spiller ham den uskyldige hund, og jeg kan godt lide gulerødder. Jeg spiller Ahmed i filmen Hvor galt kan det gå? Og det er en film, der handler om, hvor galt det faktisk kan gå, hvis man som den uskyldige, vi ser senere i filmen, kommer ind midt i et bandeopgør. Har du hørt ham der, som der er på vores område? Hvad fanden laver han? Vi er de der perker igen. Det skal fandme ikke undre mig. Vi gør bare ligesom vi gjorde sidste dag. Jeg bliver virkelig sur, hvis han sælger på vores område, her. Jeg er sikkert en af dem, der arbejder for lille aften. Jeg er 100% sikker på det. Han er fyldt de der perker. Tag ham med. Tag dem, mand. Tag ham. Kom så. Kæft, han får smækken, ja. Er det ham, der sidder der? Der sidder fandme en. Det ligner fandme en af de der fucking aber. Helvede. Er du klar? Er du klar på at teste ham? Hvis han gør noget ikke, så plaffer jeg ham ind med den her gun, jeg har lige om. Og bøffer. Vores proces. Plaffer den. Taber den fandme. Hallo. Gem. Gem. Hey! Hvad laver du her? Fucking perker! Du er ikke en perker, som der står og sælger på vores område, vel? Hvad sagde du til mig? Nå! Efter! Slap dig af, mand! Hey, du skal ikke røre vores hund! Men han er sgu ikke død endnu! For helvede! Så dø! Hey, hvad laver I? Kom,